Vi har en fiskekutter, der har ekstra meget garn ud. Det gør, at om dagen, der sætter den en ekstra trekant i den retning, hvor garnet det stikker ud. Vi prøver at se, hvordan det ser ud i praksis. Der er altså de to trekanter, der peger ind imod hinanden, og så har han en ekstra trekant, der sidder et andet sted på skibet, i den retning, hvor de absolut gerne vil have frabedt sig, at vi tosser rundt med vores båd. Så derfor sejler vi på den her, vi holder os over på den her modsatte side af fiskekutteren, og det gik godt. Vi kan lige prøve at se, hvordan det ser ud om natten. Så går vi til nat. Der kan vi se, at den har den røde over hvide. Jeg kan lige trykke start banen. Den har den røde over hvide, og så har den en ekstra hvid derover. Så det er den hvide, vi skal søge at undgå at komme over mod. Det vil sige, faktisk her, hvor vi ligger, hvis vi sejler nogenlunde lige ud, vi kan godt sejle en anelse styrbord, for at komme en anelse længere væk fra den. Det vil være fint. Og det fik vi også påtegn, at det var faktisk fint.